Hej og velkommen til nyhederne sådan cirka. Hallo. Julespecial! Vi starter lige med en lille kort nyhed. Det årlige juleoptog gik i stå i Brøndby, fordi der stod en brønd i vejen, som I kan se her på billedet. Og nu er det blevet tid til et interview. Det står Bent Knudsen for, og han interviewer nissen Ak og V. Pause skærm. Og her er Bent Knudsen, der rapporterer i en tom ørken. Og jeg skal interviewe nissen Ak og V. Okay, hvorfor er du her, og hvorfor har du det nissetøj på? Fordi at lidt over halvdelen af julemandens nisser er gået i strejke, fordi arbejdsvilkårene er for dårlige. Og tøjet, to ting. Det gik i mode sidste år, og så vil vi helst ikke gøre de små børn kede af det, når de ser, at julemandens nisser simpelthen ikke gider arbejde. Okay, hvad får du at spise? Vi får resten af julemandens risengrød. Det lyder da ikke så slemt. Nej, det er det faktisk, fordi hans julekone, eller hvad hun kan ud, hun giver ham risengrød, fordi hun tror, det er synd. Han spiser det, men han gylper det op igen, og så giver han det til os. Så. Okay, hvad får du i løn? Det var et svært spørgsmål. Det må lige give mig til. 1, 2, 3 millioner. Jeg skal lige... Jeg tror, at jeg har det. Vi får sådan cirka... Ingenting. Okay. Får du julegaver? Nej, jeg får sgu ikke julegaver. Jeg er fyldt med... Altså, nej, men julegaver og julemanden, eller... Ja, han får masser af gaver. Han bygger et fort af julegaver, så hvis vi giver dem sten i julegaver, der kaster han den efter os, når han sidder deroppe på sin trone lavet af gaver. Okay. Hvad får julemanden i løn? Han får jo ikke løn, fordi det er julemanden. Men der var engang nogle kloge nisser, som byggede en kloningsmaskine, så julemanden kunne få flere nisser, så arbejdet kunne gå hurtigere. Og så tænkte han, at jeg vil også have kæmpe store fladskærme og jacuzzier. Så han proppede en $100 seddel derind, så væltede det ud med penge. Så nu er han rig. Okay. Hvordan afholder han din fødselsdag? Han afholder sgu ikke min fødselsdag. Altså, der er ikke engang en eneste lille nisse, der siger tillykke til en. Nej, men hvis man ikke siger tillykke til ham, så ryger man i fangekælderen. Selvom der ikke er særlig meget forskel på der, hvor vi sover og fangekælderen, for vi sover i fangekælderen. Okay. Og det var så Bent Knudsen, der rapporterede i en tom ørken. Tilbage til studiet. Og det var så Bent Knudsen, der interviewede nissen Ak og V. Og nu er det blevet tid til en lille kort nyhed. Verdens største slikkepind er lige blevet lavet, men den blev desværre spist i går. Og nu er det blevet tid til vejret. Ja, her er jeg så med vejret. Okay, så vejret bliver meget interessant, fordi som I kan se, vil det regne med peber. Nej! Nej! Slap! Slap! Tilbage dit bord! Vi tømmer skraldespanden! Du får ingen aftensmad i dag. Slap! Tilbage. Slam. Så det vil
regne med pebernødder. Så vi får Dersens juleslikpindestokke, whatevers, til at gå op. Nogle har penge på, så de er meget dumme. Og det er simpelthen vejret juleaften. Kom så! Verdens mest unødvendige årsager, min mening. Det var så vejret, og nu er det blevet tid til en lille reklamepause. Julemanden har forstuet sin fod. Jeg har altså ikke forstuet min fod. Stil det ned. Dunk. Nå, men julemanden har... Okay. Jeg har lige hørt i min øresnegl, at han også har fået en forfærdelig hovedpine. Og ved I så, hvem der skal så redde julen? Ved du hvad? Nej, Esai! Det er ikke reklame for din åndssvagbutik! Dunk! Det er en reklame for TV-shoppen! For eksempel kan I få et skateboard, der normalt koster 300 kroner. Til kun 3 fantasiliarder. Billioner. Trillioner. Septillioner. Bondegård. Så skynd jer og ring til 1111, og jeg gav 110. Jeg er klar med telefonerne. Så. Det er så koldt. Og nu er vi så tilbage her med nyhederne sådan cirka. Og nu er det blevet tid til sporten. Ja, så står jeg her i sporten. Og ja, vi skal til et interview. Det står Olaf Bentzen for. Han interviewer Ib Ibbesen, verdensmester i kanekørsel. Ja, her sidder Olaf Bentzen, som interviewer Ib Ibbesen, verdensmester i kanekørsel. Nå, lad mig så fortælle, hvordan er det at være verdensmester i kanekørsel? Hvordan kom du her? Jeg har hoppet op, inden løbet startede. Det var... Ja, nå. Hvordan er det så at være verdensmester i kanekørsel? Det var ikke rigtig så svært, når der er så mange andre, der kan finde ud af det. Ja, okay. Hvad fodrer du dine rensdyr med? Luft. De kan da ikke leve af luft. Nej. Nå, okay. Hvor gamle er dine rensdyr? Hvor skulle du det fra? Okay, så. Det var et dumt spørgsmål. Hvornår tror du sådan cirka, at dine rensdyr begynder at dø? Lidt. Okay. Har du en faldskærm? Nej. Okay. Sig mig, hvad er det, der ligger lige dernede? Det er en lortepose.
Må jeg låne den et øjeblik? Ja, ja. Okay. Ja, det var så Olaf Bentzen, som interviewede Ib Ibbesen, verdensmester i kanekørsel. Pause skærm. Og nu er vi tilbage her i studiet. Jeg skal lige finde, hvor står det der. Ja. Det var Spore, og det var Olaf Bentzen, som interviewede Ib Ibbesen, verdensmester i kanekørsel. Og nu kan vi se, nu er det allerede blevet tid til en lille reklamepause. Så ja, Pause. Så gerne vil svæve igennem luften med kaner og rensdyr, ligesom Julemand og Ibbesen, som i øvrigt lige fløj ind i en klippe. Men ja, nu kan I ved hjælp af den helt nye Kaneshop, hvor I kan købe både kaner og I også købe noget magisk tryllestøv, der kan få jeres rensdyr til at... dig der, synes det var min mor siger altså, at det der tryllestøv, det er bare støv. Nå, det kan ikke passe. Så må du få noget forkert noget. Men du kan lige gå ind i det der til turkammer, jeg mener det der varehus, og gå ind og låse dig selv inde i buret, så vil der komme en venlig mand, som vil give dig noget af det rigtige. Okay, jeg tror, jeg går derhen. Hej. Hej. Foregår reklamen. Nå, men I kan få tryllestøv, så jeres rensdyr kan svæve igennem luften. I kan få kaner, som I kan sidde i. Og I kan få lorteposer til, hvis noget af jer simpelthen bare skulle på toilettet. Så skynd jer derover. Eller så tror jeg, at chefen bliver rigtig, rigtig sur. Så ja, Kaneshoppen! Er det andet også nu? Slut på det kamera! Pause. Nu er vi så tilbage her i nyhederne, sådan cirka julespecial. Og der er en person, som er i gang med at pølle verdens største girlande frem, som I kan se her på billedet. Ja. Og nu er det så blevet tid til at sige farvel i nyhederne, sådan cirka julespecial. Hej, vi ses måske i næste afsnit. Og YouTube, sæt like og subscribe. Hej hej, vi har brugt rigtig hårdt arbejde.